Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. Så i dag sidder vi simpelthen her på Hypixel, og det er den første video her på kanalen også. Ja. Den her video, det er mest bare sådan en infovideo, hvor jeg lige snakker om, hvad der kommer til at ske her på kanalen fremover, og sådan noget. Men så vil der så køre noget spil her i baggrunden. Hvor jeg lige snakker imens det kører om info og sådan uploadstider. Så ja, jeg tænker ellers bare, at vi går i gang med den her video. Som sagt, så er det jo den første video, og det betyder, at vi starter sådan ikke så mange subs og sådan. Så derfor, hvis I godt kan lide det her content, så gå endelig ned og skriv om, hvis I kan lide det. Og så også lige smid subscribe, så ved jeg nemlig, at I godt kan lide sådan noget her. Det betyder i hvert fald rigtig meget for mig. Så fik vi lige en der. Indtil. Men her på kanalen, så er mest CSGO og Minecraft op og sådan noget. Og det er så med nogle af mine venner. Upload-dagene, de er ikke lige helt besluttet endnu. Men der er i hvert fald kommet video op. I hvert fald et par gange. I hvert fald nogle gange om måneden. Eller om ugen, undskyld. Selvfølgelig så vil der også komme andet end det. Jeg er nemlig ikke helt sikker, hvad der præcis vil komme hver gang. Men der vil i hvert fald komme Minecraft og CSGO, og det er så med mine venner, CSGO blandt andet, og Minecraft. Det ved jeg ikke endnu. Men der måske hver uge så kommer video op. Både fra GGPP, Hypixel og andre server, som I eventuelt kan gå ned og anbefale i kommentarerne. Men det er jo helt op til jer, hvad I lige. Hvad I nu gerne vil se. Det er godt lige lidt der. Undskyld, jeg ikke lige siger så meget lige nu. Men det er fordi, jeg mere lige kan koncentrere mig. Så døde vi så. Det var så ikke så godt. Men der er ellers ikke så meget at se i den her video, at andet end at velkommen til den her kanal. Husk at subscribe og like videoerne fremover, hvis I godt kan lide det content, jeg laver. Og så også lige skriv ned i kommentaren, hvad jeg kan gøre bedre og sådan noget. Nu har jeg jo allerede en anden YouTube-kanal, der hedder Mega Play, som I kan gå ind og subscribe til, hvis I gerne vil det. Men det bestemmer jeg helt selv. Men det her, det er i hvert fald min gaming-kanal, hvor der kommer CSGO og Minecraft op. Og ja, det er simpelthen det. Sådan en lille infovideo her, den første infovideo. Men ellers, så er jeg gerne at sige, vi ses i næste video. Tak fordi I så med,
Og jeg håber selvfølgelig, I alle sammen vil blive hængende her på kanalen indtil vejs ende, eller hvad man siger. Hej.